Hej, den her video forklarer adjektivers placering. Generelt så skal adjektiver altid stå efter navneord eller substantiver. Og det er reglen. Men så har vi nogle undtagelser, som vi også har nævnt i den tidligere video, såsom de her ord og mange andre grand petit grupper. Men så har vi også et eksempel, fordi vi vil lige vise, at man egentlig godt kan bytte på placering af adjektiver, altså hvis et adjektiv i virkeligheden skal stå foran et substantiv, at man vælger at placere det før substantivet i stedet. Her har vi ordet novelle. Novelle, det er også en undtagelse, så novelle burde i realiteten stå foran voiture. Og det hedder une nouvelle voiture. Men når man vælger som forfatter at ændre placering og sætte novelle bag voiture, så giver det en anden nuance. Så det skal man være rigtig forsigtig med, fordi så betyder det mere, at det er en spritny bil og ikke kun en ny bil. Tak fordi I så med.